Ask os video. Tjener. Lærke Petersen. Og så på den her til video har jeg anonym. Sikkert fra Lærke. Sød. Virker sød. Jeg kan skrive så meget med dig. Godt. Mark, du tror også du gør. Jeg kender dig. Det gør du nu. Gør det. Kom. E-R. Vi finder lige. Vi tæpper lige det derude. Ja. Det tager selvfølgelig sin tid. Okay. Her. Du skal ikke tælle det der profilbillede. Det er noget dårligt. Okay, ikke det der. Nej. Fuldstændig. Du kan. Samtidig. Skal vi finde ud af det noget? Hvad? Ganske jeg se. Hvad er det ganske at se? Ja, det der til profilbillede, du sagde. Har du det der? Og hvad? Det der. Du skal ikke tage det der profilbillede, fordi nej. Det er det. Okay, det tager vi ikke. Okay, jeg skal ikke sidde og svare på de spørgsmål. Nej. Næste. Okay, nej, for satan. Ja. Vi stiller det for det kan vi så godt. Ja. Video skal I fra ny skal I til The Voice på mandag. Ja. Lige i dag fandt ud af, at Mikkel og mig. Skulda. Video, hvad synes I om mig? Fra Pernille, Sasje, eller andet. Ja. Og så er det så til mig, du kan meget stå med. Ja. Sød, eller virker sød, det er altid sådan skrevet. Ja, så er det flot. Video, vil du være frisk på at finde en dag med en sød pige herfra? Herfra ikke kender. Så ja, skal vi lige skrive med en først, tænker jeg. Video, charmerende øjne, eller charmerende smil. Smil, tror jeg. Hvorfor vi er høje der, så jeg siger. Det burde jeg ikke. Video, hvor langt væk må de kaste på. Og så i sådan København og længst væk. Ja, det er det. Og er der så fik tiden. Altså ikke en jeg har noget med. Der er mange søde piger. Og tøn og søde piger. Fodbold. Der er sådan en øjne. Ja. Video. Hvornår onanerede du sidst? Det er godt spørgsmål. Ja, videre. Ja. Video kunne finde på. Kom sammen der puttede. Ja. Du skal også svare. Ja, men ikke. Nå, okay. Så er det det samme. Video. Hvornår var det sidst, alene med en pige og lavede noget? Det er faktisk. Ja. Kan jeg ikke huske. Ja, sammen med min eks, tror jeg nok. Jeg kan ikke huske. Hvad lavede du? Lavede noget? Jeg tror bare, kravnede på stedet. Ja. Halløjsa. Video. Er I forelsket? No. Jeg er forelsket i min. Det er det. No. Nå, okay. Video, hvor gammel er I? Fra Ulf Andersen. 13. Ikke. Video fra Ulf Andersen. Hvad er jeres yndlingsmærke? Det fix. Dog, antilope og det. Og video. Ulf Andersen. Hjælp mig. Ulf Andersen. Til video fra menu. Hvad er jeres yndlingsmad? Shawarma. Pizza. Det er godt vigtigt. Jeg skal lige snakke med. Hallo så. Jeg er jo smart. Og ja. Ja. Det var sådan bare.
nogle kummer, altså ikke nogle kummer. Det kan gå på noget. Hvor mange vil du have? Nu gik han. Ellers, hvis du giver mig tilbage, og du skal ikke give mig tilbage, og det skal være hurtigst muligt, så ligger der 200 kroner hjemme hos mor. Hvad siger du? Enten en garanti, eller noget til. Ja. Yes. Yes. Hey. Får du den aktivt? Så, two back. Just. Så, one Video fra ny, hvilken sport går drenge til? Fitness. fodbold. Fodbold. Og så kører vi longboard. Men det er nok Og longboard. hobby. Ja, tror jeg. Ja. Det er chill. Longboard. Video fra ny. Har I crush på nogen? Nej. Og den næste bliver ikke, fordi så mange kender slet ikke føle. Eller greve. Video fra ny. Hvis du havde en kæreste, hvad ville du så give en fødselsdagsgave og julegave? Nå, ønsker sig. Ja, kig på en søskeliste. Video, hvad vil I helst? En mega grim pige, som ingen vil have, men den bedste personlighed I nogensinde finde, eller en overlægger pige, som alle vil have, men som ikke har en særlig god personlighed. Der er flere mennesker i verden end to, så det kommer aldrig til at ske. Ja. Det er nok det. Næste tilbudt spørgerunde. Hvor mange piger har du kæreste med? Så jeg har ikke en kæreste. Nej. Så 0. Ikke også. Det tæller det for sådan nogle 4 klasser eller hvad? Men du har ikke en kæreste. Nej, ikke. Om 15 minutter er Maja-sneglen færdig. Yes! Nok over. Ved I hvad? Nej, vi ved ikke hvad. Der er skole. Og jeg fik bare, det var sådan en her. Og det gjorde rigtig ondt. Ja. Nå, men De hedder kanelsnegl. Maja-snegl. nej. Vi ses om lidt, når vi spiser dem alle sammen. Hvad er noget, okay. Ja. Video. Fra ny. Hvad med de 10 pæste piger, som Mikkel får lov til at få? Der er mange. Der er gennem 10. Og så er det nemmere at skrive. Fordi så kan man få nok til at få det. Det tager lang tid. Så kan vi have det til 10. Til video er du en player og scorer mange damer. Fra ny. Hvor så dumt. Så. Nej, jeg er ikke en player. Det er ikke mig. Og kig på grundstænd, når man scorer mange damer. Ja, det var dagen. Video nævnt 3 typiske replikker i hver tip. Pas, ved jeg ikke. Video fra en ny, du kan på og kunne sammenlægge ned fra Brøndby. Ja. Til video, yndlingsfarve. Pas. Jeg ved det ikke. Grøn, gul. Andre farve. Video fra ny, hvor de går i bad hver dag. Yndlingsfilm fra ny. Og også til videoen. Nå, det gider jeg ikke se mere, fordi det er ret læsen. Mod gyser. Jeg kan ikke huske det. Jeg ved ikke, hvilken lige præcis hvilken det er. Jeg gør lidt sådan sjovt nu. Video, hvilken bestemt drømmepige. Kig under Moses' mind. Der var. Til video, hvor mange followers har du? Jeg har 687. Det var fedt. Og det var også fra en ny.
Kunne du finde på at gå over til en pige og spørge, om en snart hvis man får sendt ud? Ja. Ja. Så Til video Mikkel. Hvad var dit første indtryk af Camilla GL, da du så på hende? Nå, da du så hende på McDonald's i København. Altså, det var sådan ret hurtigt. Det ved jeg ikke. Video, det kunne godt. Der var en. ja. Video, hvad sætter du pris på hos dine venner? Og nu jeg vil stadig ved med til video. Det står sådan nu. Ja. Det er hans personlighed. Og så bare for mig gør det samme. Ja. Video, hvad skal i resten af aftenen? Det ved jeg ikke. Jo. Hvad er sammen med Max? Max. Til video. Du lægger med. Tak. Video er næsten den bedste ven. Han er en af dem. Han er mange af det. Video, hvad falder I mest for den pige? Så tager jeg så video igen. Lige meget. Fandme. Personlighed, øjne og smil. Ja. Den bedste kage. Blomkage. Kan ikke. Hvilken største vil få bedste piger? Det ved jeg ikke. Den hyldeste. Den passer. Ja. Du er simpelthen dumt med den med en lille VH. Det er sådan stor. Ja, fordi så løber han med. Det er ikke så godt. Nå. Hvor kommer jeg fra? Solrød. Sol. Hvad for en øjenfarve er bedst? Blå eller brun? Ja. Blondiner eller brunetter? Begge to. Ja, begge. Og er I 100% dansker? Ja. 100%. Nå, der. Lang, split hår, 1,60, brun øjne, brun mascara. Lige nu et par stramme bukser, en stram top og en fin stage. Hvis jeg går eller nedgå. Pas, måske. Skrive. Kig. Mikkel ind til 4. Den ved jeg ikke. Spørgerunde. Hvad ville du gøre, hvis din kæreste ikke var klar til sex, og du var? Vil du så droppe hende? Nej. Så må vi tage den derfra. Spørgerunde. Vil du komme sammen med en med små bryster? Ja. Det ved når hun selv kan. Vælge video. Jeres yndlingsafstand. IT. Ja. Og favoritsang på tiden. Og ny. Nas. It wasn't me. Med Shaggy. Nas, I know again. Ja. Video kunne godt bruge et lugtervinger. Ja. Video. 6 med mig, 6 med mig, 6 med mig. OK. Og det var først så fra min. Så. Ja. Video fra en ny enkelt eller dobbeltmand, seng. Dobbelt. Beskriv hvordan jeres forældre er, for eksempel når I er ude i byen eller hjemme. Sådan er reglen, tror jeg. Jeg ved ikke. Ja. Hvad tid går I i seng i dag? Ved 11 tiden, tror jeg. Ja. Det mest dyrebare jeg har. Yes. Ja. Marker, det ved vi ikke. Hvad var det? Sidst ved vi ikke. Nå. Ja. Videre. Video hvad vi spiste. Det var. Jo, vi havde hjemmekundskab. Så vi lavede. Jo, det kunne være pærtærte. Ja. Var det godt? Ja. Nå. Hvad var det sidste du spiste? I dag? Ja. Det var sådan en jumbo-slice. Det var sådan en lidt købt i dag.
Video, Laura Jessen. Sød, flot. Flot igen, og sød. Sikkert tid og flot. Ja, Du har set den. ja, men jeg er ikke sådan snakket med folk. Video, hvis I skal vælge patter eller røv. Røv. Ja, svært. Strøm. Ja, Blondiner eller brunetter. Det er lige meget. ja, ikke. Og brune eller blå øjne. Blå, tror jeg. Også mig. Eller brune. Yngre eller ældre. Eller ældre end dig. Ældre, tror jeg. Nu ser vi på det igen. Bare blot. Video fra Maria Høgh Høje. Et eller andet. Hvad synes jeg om mig? Det virker sød. Så pæn. Ja, jeg har skrevet noget. Det er like. Video. Hvad synes du? Vores fra i omvendelsen mode. Med sød, flot, sjov, hver Skype mode. Skriv den, du kommer til The Voice 12. For eksempel. Video på Frederiksen Lækker. Spørg vores mor. De ved det ikke. Morfar. Eller nej, jeg skal ikke følges mor, vel? Så det lød lidt dumt. Ja. I ved hvad jeg mener. Ikke. Okay. Til video kan I gøre det her. Hvordan gør vi det her? Vi turn wow. På mig, så ryger den i hjertet, så det kunne bare. Jeg ryger ordentligt meget hash, men jeg rører ikke det der coke, for det der... Det kan vi godt. Det gider bare ikke. Nej. No, thank you. Hej Ole og så Lykke. Sara, du var havlækker. Video, sig navn og sig tillykke til mig. Fra Stina Holberg. Tillykke med i går, Stina Holberg. Tillykke med i går, Stina Holberg. Video synes I kage er lækkert. Jo. Ja. Kan jeg godt. Okay. Olaf. Til video, når kommer I hjem fra skole. Så da jeg kom hjem, så vi havde fri 22. Ja, så det var sådan noget. Og det var så familie Lotstrup. Ja. Fra nye hus. Der var ikke forældrespil. Ikke nogen. Det var mig. Jeg ved ikke helt klart. Lige ved godt. Der er flere godt. Ja. 5%. Nej. Og hvor gammel er I? Vi er 13. Det har vi stoppet. Ja. Bedste ven. Jeg har flere. Bedste veninde. Jeg har ikke nogen. Det er ikke mange. Ligner mus. Jeg elsker dig. Jeg kunne da godt. Hej. Video beskriver sidste kyssen. Jeg har ikke haft den første kys. Det er sådan lidt svært. Min sidste kys, det var sammen med min eks. Hans eks. Beskriv det. Jeg kan ikke huske det. Godt og en 10. Så 2704 lækker. Og mit spørgsmål er, om I synes, I selv er lækker. Så jeg er sådan nogenlunde tilfreds. Jeg er ikke helt tilfreds. Nogenlunde. Det lød lidt og gerne godt på. Video fra XMK. I sygt lækker orienteres tøj med pige. Hun er flot. Ja. Den kun taget 20 minutter. Hvad? Og jeg skal se, hvad der kommer med. Nå, kom igen. Færdig.
Jeg har bitch. Nej, hør, 2 sekunder. Nej, stop det der. Sker det så meget. Har de nyt i sommerlæger? Hvad fanden? Jeg tror, vi ses. Jeg, man.